Jeg drikker Cocktail, fordi det er noget, jeg godt kan lide. Den smager dejligt af chokolade, og så bliver vi alle glade. Når den er rystet og kold, klokken 6 eller klokken 12. Når den er rystet og kold, klokken 6 eller klokken 12. Den kan drikkes døgnet rundt, både morgen, middag og aften. Næsten uden fedt, men fyldt med kogi og kraft. Næsten uden fedt, men fyldt med kogi og kraft. Som får mig til at svæve ud på lyse brune skyer. Den får mig sådan til at væve historier om fjerne byer. Så kom nu, tag nu med på en Cocktail-fantasi. Rejs med mig, rejs ud i det fri. Så kom nu, tag nu med på en Cocktail-fantasi. Rejs med mig, rejs ud i det fri.